Ja, hej igen. Så er klokken 4. Jeg har droppet, jeg har ikke købt hverken øl eller smøg eller spiritus. Klokken er 4. Og jeg har købt mig en kebab. Eller mere være lunken. Jeg har både været Netto og bager og alt muligt. Så har jeg købt den her til 43. Så jeg skal lige smidt. Det er hurtigt ind. Så simpelthen, vi slapper bare af, stopper nu, og jeg har købt noget cola og chips. Så pokker, nu er det ved det tredje dag i dag. Så og lige bruge kamerastativet her. Nu skal jeg lidt også med video igen, men det er også en lidt minde til mig selv. Tøm min rygsæk. Cola. Billige bananer. En kron stykker. Men jeg skal spise den kebab og frisk brød. Smed den anden gamle pakke ud, smed den skud. Så. Ost. Brød er blevet helt mast. Det er dårligt. Jamen, det var bare sådan, hvad jeg laver nu. Så vil jeg lige skynde mig at sætte det på plads. Spise den her. Og god weekend til jer.